Bare det der med at mærke suset. Jeg hedder Mathias Jessen, og jeg kommer fra Aarhus, her fra Aarhus. Men rent faktisk er Mathias slet ikke nogen deltager. Han er fan af X-Factor, men ikke en hvilken som helst fan. Han er nemlig superfan. Og Mathias har siddet i venterummet fra audition. Første talent i Aarhus var godt nok fra Nordsjælland, men trods alt er årets Aarhus Audition skudt godt i gang. Og i venterummet sidder flere hundrede deltagere klar, som venter på deres store øjeblik. Bare det der med at mærke suset. Jeg hedder Mathias Jessen, og jeg kommer fra Aarhus, her fra Aarhus. Men rent faktisk er Mathias slet ikke nogen deltager. Han er fan af X-Factor, men ikke en hvilken som helst fan. Han er nemlig superfan. Og Mathias har siddet i venterummet fra auditiondagens start for at se, hvordan dagens X-Factor audition forløber. Hver år X-Factor kommer til Aarhus, så er jeg der lige med det samme. Jeg elsker det her at sidde midt i X-Factors huset og opleve X-Factors huset. Men er det måske sådan, at du vil betegne dig selv som Danmarks største X-Factor-fan? Jeg tror, jeg er verdens største X-Factor-fan. Jeg har ikke X-Factor, men jeg har backstage X-Factor. Totalt meget. Og med så meget backstage X-Factor skal Mathias selvfølgelig også have en helt særlig backstage-oplevelse. Ja, jeg har lige snakket med drengene ude i sendevognen. Okay, fedt. Det er derude, hvor hele hjertet er. Det er derude, man kan se det hele, og hvor det hele kører fra. Og de har faktisk sagt, at du er velkommen derude, hvis du har lyst til det. Super fedt. Ej, det er hvis du går ud af den dør dernede, så Seriøst? står de og tager imod dig. Ja. Okay. Er du klar? Ja. Så gå ned til dem. Ses. Det gør du. Hej. Hej. Jeg er ikke født under en heldig stjerne, men jeg er født under en rød løber. Jeg ved ikke, om man kan sige det. Det er måske at blære sig lidt for meget, men... Jeg kan se, at jeg ligesom har alle skærmene, så jeg kan se den lille røde der markerer, hvad for et kamera jeg er på, ikke? Ja. Så hvis nu skifter jeg over på Lina i nær, så skifter den heroppe også, ikke? Ja. Er du klar til at mix? Ja. Jeg trykker bare i det der håndtag. Sådan, så er vi tilbage. Ja, fedt. Så kører vi. Så stoppede du lige X-Factor i 10 sekunder. 10 sekunder, okay. Nu er vi tilbage. Jeg kan ikke beskrive, hvor fedt det var. Jeg er helt op at køre over det nu. Tak for kigget. Ja, hej. Hej. Mon ikke Mathias bliver hængende lidt endnu.